Hej og velkommen til AD Sport. I dag skal vi til Amager og besøge Rune, som har opfundet en sportsgren. Og til det, der skal vi bruge sådan en her. Er I klar på det? Ja, det er. Fedt. Lad os komme afsted. Nu står jeg her med Rune, som har opfundet kørestolsrally. Og Rune, hvad går det her lige ud på? Jamen, det var mig og nogle venner, der kørte race i vores elektriske kørestol. Og så var der en masse, der ville være med, og så blev det til racerløb. Har du et eller andet lille trick? Jeg tænker, at du lader være med at køre for hurtige svinger, og lader være med at køre galt. Okay, jamen det skal jeg prøve. 3, 2, 1, go! Kom. Jeg er heller ikke vant til at gøre det her, skal I tænke på. Jamen, så er vi simpelthen klar til at køre finalen i kørestolsrally. Så fik vi kørt noget kørestolsrally, og Rune, her der får du pokalen, så der er dine venner, I har noget at køre om. Ja. Du får en billet til Guldtuben 2016, og hvis nogen af jer derude, I har en sportsgren, så kan I sende den på faxekondi.dk, og så kan det være, at I får besøg af Faxe Kondi og kommer med til Guldtuben 2016, hvor I bliver hyldet. Og husk, at alt kan blive en sport. Og lad os så lige skåle her. Skål! Og skål for Rune! Husk at se med næste gang, hvor vi skal prøve endnu en sjov sportsgren. Smile.